Du kender det helt sikkert fra aktiemarkedet, altså det vil vi gerne vil analysere os frem til, om den her aktie potentielt set er et godt køb eller ej. Det er noget nemmere på det her marked at lave en form for fundamental analyse, og du har 100% hørt mig sidde og plapper løs om diverse P-ratios, regnskaber osv. her på kanalen. Men er det overhovedet muligt at lave en form for analyse på NFT-markedet? Jeg synes ja. Ikke på samme måde som med aktier, men der er helt klart nogle ting, som man bør kigge på, inden man altså køber sine egne NFT-projekter. De ting, som jeg kigger på, dem kommer jeg til at præsentere over for dig her i dag, og så håber jeg, at du bliver klædt noget bedre på, hvis du ligesom har mod på at join NFT-markedet, til hvad du altså kan kigge på, inden du køber dine egne NFT'er. Jeg har fundet et NFT-projekt frem her inde på Magic Eden, og det er altså Desolate's Metaverse, der står her. Og der er nogle forskellige ting, jeg starter med ligesom at kigge på. Bare lige sådan helt for det allerførste, så er der formentlig nogle af jer, der sidder og tænker, NFT'er, det er jo det her med online kunst. Er det ikke ret vigtigt at se, hvor pæne billederne er? Der er jeg jo klart af den overbevisning, at der er nogle projekter, som er meget sådan kunstorienterede. Der er det helt klart vigtigt, at man kigger på kunsten i det. Så er der andet, hvor man køber mere op, kan du sige, en bagudviklet eller bagudliggende virksomhed, noget software, noget metaverse, et eller andet, og der er kunsten altså meget sekundær. Det her, jeg har taget med til det her i dag, der ejer jeg selv en NFT i den her kollektion her, og her er kunsten meget sekundær. Fordi prøv lige at tjekke de her billeder her. Jeg ved ikke, om I synes, at det er mega flot kunst. Det vil jeg nok ikke synes. Jeg tror, at den gode Picasso har man nok vendt sig i graven, hvis vi kalder det her for kunst. Så derfor så, er det her NFT-projekt altså langt mere teknologien bag, end det egentlig er et reelt set kunstopkøb. Når det så er sagt, så er der nogle forskellige ting, jeg plejer at kigge på. Det første, vi bliver præsenteret for herinde på Magic Eden, det er altså de her tal her, hvor min mouse cursor er nu. Og det første, det er altså floor price, det er, hvad den billigste er til salg til i øjeblikket. Det er meget godt overview, sådan lige for at se nogenlunde, hvorfor en prisleje, som kollektionen er. 2,80 Solana, det svarer roughly i dag til 500-600 kroner, tror jeg. Det, jeg så plejer at kigge på også, det er total listed count, og det er, hvor mange, der er altså til salg i øjeblikket. Og hvis vi tager den til højre her, der hedder total supply, det er, hvor mange, der overhovedet er i udbud, altså hvor mange NFT'er, der er sådan alt i alt i den her kollektion her. Det her tal her, total supply, hvis det er meget, meget højt, og hvis total listed count også er meget, meget, meget højt, så skal man begynde at hive håndbremsen og sådan lige tænke, om det er et red flag eller hvad. Fordi at hvis der er rigtig, rigtig mange, der forsøger at sælge sine NFT'er, jamen så kan det godt være, at der er sket et eller andet, som man ikke har lyst til at være en del af. I det her projekt her, der synes jeg, det er en ret fin ratio her. Der er 6.700 i hele kollektionen, 500 af dem er til salg. Det er egentlig meget fair, tænker jeg, som det er lige nu. Og igen, altså total supply her, jo større kollektionen er, jo mere hyped skal projektet være, fordi ja, det kan bare blive ret svært at komme af med måske 10 eller 11.000 NFT'er, hvis der ikke er særlig høj efterspørgsel. Så husk nu, NFT'er, det er ligesom på aktiemarkedet. Det bliver 100% bestemt af udbud versus efterspørgsel. Hvis der er mega meget efterspørgsel efter det, lad os sige, at måske 20.000 eller 30.000 er gerne vil købe, og der er 6.700 til rådighed, så kan prisen altså godt blive presset op. Omvendt, hvis alle pludselig kommer til salg, og der er ikke nogen, der gider eje dem, så falder prisen. Og det er det, vi meget gerne vil undgå, når vi handler med NFT'er. Også når vi handler med aktier selvfølgelig, men nu handler det altså om NFT'er i dag. Så kan man kigge på sådan noget som unique holders. Det er bare, hvor mange unikke mennesker, der altså ejer de her NFT'er her. Og her kan vi se, at der er 3.410 unikke, og det betyder altså bare 3.410 forskellige mennesker, eller i hvert fald forskellige wallets, som altså ejer de her projekter her. Total volume, det er, hvor meget den totalt er blevet traded for, og det tal plejer jeg faktisk bare lige at bruge til at se nogenlunde om, hvor meget gang der har været i projektet. Det er ikke noget, jeg sidder og nærstuderer som rigtigt. Så plejer jeg at klikke herinde på activity, og det gør jeg, fordi jeg så kan jeg se, hvornår de sidste er blevet købt herinde. Der skal man altid lige huske, der er noget med amerikansk tid og dansk tid, så det er faktisk næsten for skudt i forhold til, hvornår der er mest gang i den. Der er ret meget gang i den om aftenen dansk tid, fordi der er det ligesom der, hvor at markedet åbner op over i USA. Hvorimod er om morgenen for eksempel dansk tid, der er der ret lav volume eller volumen over fra USA. Så der er lige noget der. Men altså som udgangspunkt, hvis der ligesom har været noget traction sådan i hvert fald den sidste dags tid, så kan man godt overveje, om projektet ser fornuftigt ud. Du kan se her, der er den sidste været købt for 2 timer siden, 2 timer, 3 timer, 3 timer. Så her er der altså noget traction. Og jo ældre projekterne er, det her er faktisk et projekt, der har været ude i ja, en del måneder. Der er det faktisk ret fint, at der hver eneste dag bliver solgt nogen. Og det man jo selvfølgelig bare skal passe på her, det er, hvis man nu kigger på en kollektion og tænker, det ser meget spændende ud, og lav floor price osv. Hvis der står, at der ikke har været købt eller solgt nogen i 23 dage for eksempel, så skal man nok lige passe på, om det er noget, man selv har lyst til at hoppe med på. Det synes jeg umiddelbart er, hvad man kan få ud af Magic Eden-værktøjet herinde.
Så derfor så trykker jeg videre på nogle ikoner heroppe. Heroppe der kan du se deres forskellige socials, og det er nemlig det, vi skal ind og kigge på nu her. Hvis vi trykker heroppe på deres Twitter, så bliver vi lidt over på, sjovt nok, Twitter. Og jamen, her derinde, der kan du se Desolate Metaverse, og så kan man se deres profil herinde. Det første, jeg plejer at kigge på, det er, hvor mange følgere der er. Og her er der 19.300. For et Solana NFT-projekt, så er det faktisk et meget pænt tal. Jeg har lagt mærke til noget, og det kan godt være, det bare mig. Og det, jeg har ikke lige sådan helt kunne læse mig frem til, om det er rigtigt nogen steder, eller hvordan og hvorledes. Men det, jeg kan fortælle dig, det er, at jeg har lagt mærke til, at der er rigtig mange nye NFT-projekter, der kommer frem, og som selvfølgelig skal, kan man sige, i udbud, sådan, så man kan købe dem, altså så man kan minte dem, hedder det. Og der er rigtig, rigtig mange af de her projekter, hvis ikke at de er sådan sindssygt kendte, så har de 10.100 følgere, eller i hvert fald meget, meget tæt på 10.000 følgere. Og min tese, det er, at man køber falske bot-følgere, altså falske følgere på Twitter, i bundles af 10.000. Og jeg har lige en lille tese om, rigtig mange projekter bare køber løs af de her, hvad hedder det, bots. Og de køber ret ofte 10.000, og så kan det godt være, at de 100 eller 200, der så står, hvis det er 10.200, så kan det godt være, at de 200 rigtige mennesker, men 10.000 af dem altså sagtens kan være bots. Og for netop at forsøge at tjekke lidt op for det, så bør man altså bladre ned her og se, om der er nogen, der retweeter, liker, kommenterer osv. på de fleste opslag. Som sagt, så er det her et gammelt, eller det er veletableret NFT-projekt, det er ikke så gammelt, det har været nogle måneder, men i NFT-verdenen, så er det ret gammelt. Men altså, der er jo, I kan se, der er 60, der har liket det her, og 17 her, og lidt retweets osv., så der er trods alt noget traction. Altså, hvis det her, det var helt op til et mint, så ville jeg være lidt bange, og så ville jeg tænke, her folk er ikke sådan helt hypet på projektet længere, eller på projektet, men man kan sige, at kvad det her, som sagt, er noget, der har været ude i 3-4 måneder, så synes jeg egentlig, det er meget fair, at folk stadigvæk følger aktivt med. Det er jo, altså, i NFC-spacer skal vi lige huske, der er folk ekstremt hypet op til det her mint, og så allerede et par timer efter, så er der mange, der har glemt projekterne. Så man skal i hvert fald lige tjekke, om der er noget traction her, for der er monster meget falske bots eller falske følgere i omløb. Og min tese, det er simpelthen, at man køber de her 10.000 bundles på Twitter her. Det er i hvert fald, tror jeg i hvert fald, at nogle NFT'er, der gør. Så sørg lige for, hvis der står 10.100 på nogle projekter, lige dobbelttjek, om der er noget traction med likes osv. Så vil jeg hoppe ind på Magic Eden igen, og så vil jeg altså trykke herover på website, for lige at se, hvordan websitet ser ud. Og her, der, ja, det er jo sådan lidt svært, hvad sidder man og kigger efter? Det, jeg sidder og kigger efter, det er typisk, om websitet er noget, der er nogenlunde god kvalitet. Så er det noget, der bliver kodet i, eller noget, der bliver lavet i WordPress, som ligner en eller anden, det ved jeg ikke, en eller anden gut fra 3. klasse kunne lave, så skal man måske lige passe lidt på, og særligt, hvis der står hernede i bunden, made in WordPress, eller sådan et eller andet, ikke? Så igen, prøv at se, hvordan kvaliteten er på websitet. Altså, er der blevet lagt nogle penge bag og noget seriøs kodning osv., så plejer det også typisk at være lidt mere seriøse projekter her. Det her projekt her, det handler om, at man køber en NFT, og så har du en planet, og den her planet her, den kan man så customize, som man vil. Og jeg har vist projektet før, så det kommer jeg ikke til at gøre igen. Men altså, typisk er der også et roadmap herinde, og et roadmap, det er sådan set bare en forretningsplan, kan du sige. Så det er altså, hvordan er de næste kvartaler kommer til at være for virksomheden eller for NFT-projektet. Og så handler alt sammen om der bliver leveret på de her ting, om du tror, at det er nogle fornuftige forretningstiltag, som den her NFT-organisation ligesom gør sig. En anden god ting, det har de faktisk ikke lige herinde på det her Desolate her, men det er, hvis at stifterne bag projektet, at de ligesom står frem med navnsnævnelse og et billede osv., det er rigtig, rigtig godt, fordi så er det bare sværere at snyde. Der er stadig, desværre, mega meget scam i NFT-verdenen. Og folk kan have mulighed for at være anonyme, og derfor snyder man altså bare til højre og venstre. Men hvis at folk ligesom står frem inde på hjemmesiden med rigtig navn og billede, så er der jo noget nemmere at finde frem til folk igen, hvis de altså snyder. Og derfor er der færre af dem, der snyder. Jeg vil så sige, det er ikke mange NFT-projekter, synes jeg, som jeg ser, hvor at folk rent faktisk tør stå frem med ansigt og med navn osv. Men hvis det står inde på hjemmesiden, så er det i hvert fald i min bog et klart plus. Men jeg synes ikke, at det er noget, der som sådan behøver at afskrække dig, hvis det ikke står der. For som sagt, så er der altså rigtig mange steder, at det ikke står nogen steder. Det næste step, jeg vil gøre, det er, at jeg vil hoppe ind på Magic Eden igen. Tryk på deres andet link herover, den her Discord-tab. Og så hopper du altså ind på deres Discord-profil herinde. Og herinde der kan man se alle de forskellige informationer osv. Der er den her announcements. Det er, altså hvad kommer der til at ske her på projektet. Så er der mini-announcements, det hvis det ikke er sådan helt så store. Og så videre og så videre. Og man kan altså også gå ind et sted og skrive med de andre de andre medlemmer herinde. Nu kan jeg ikke lige finde dem. Det kunne måske godt være noget builders herinde.
I don't know, men det er sådan et eller andet sted hen. Så kan man altså også gå ind og skrive med de andre folk, som ligesom er med i det her NFT-projekt, eller i hvert fald med på Discorden. Så kan man lige sidde og spørge dem, hvis man har lyst til det, om hvad de ligesom tænker om projektet osv. osv. Den sidste ting, jeg vil gøre, som jeg også helt klart synes, du bør benytte dig af, det er, jeg synes, du skal gå ind på under videoen her, og trykke på mit linktree, og så hoppe ind på min Discord. Der er et link herinde, og det er selvfølgelig helt gratis, men så kommer du så herind på min Discord herinde, og der trykker du herned på NFT, fordi det i dag er NFT, vi skal snakke om. Der er også aktier og krypto osv. Men der kan du så godt se her der er sådan en masse søde og rare mennesker, som heldigvis gider at være en del af det her community, jeg er i gang med at starte op her. Vi kan se, at vi er 141 herinde på serveren i øjeblikket, og der er altså rigtig dygtige mennesker herinde til NFT-space. Man behøver ikke at være mega skarp på NFT'er overhovedet, ikke? Jeg vil sige, at det eneste krav for at være med herinde, det er altså bare, at du har noget interesse for det her felt her. Og der er ikke nogen dumme spørgsmål. Det eneste er bare, som sagt, man skal altså bare lige have sat sig nogenlunde ind i, hvordan det fungerer, sådan, så vi ikke skal sådan fuldstændig ud fra scratch. Men altså, I er mere end velkommen til at join ind herinde. Jeg synes efterhånden, at man får rigtig meget ud af at være med her. Og hvis det var mig, der lige skulle købe et nyt projekt nu her, så vil jeg helt klart lige skrive ned i chatten, er der nogen, der kender det her projekt, og hvad synes I? Fordi det er altid rart at få nogle andres syn på det også. Så det vil jeg helt klart gøre, hvis du har en interesse i NFT-spacet her. Jeg håber, du blev lidt skarper på, hvilke redskaber du kan bruge, hvis du gerne vil forsøge at analysere dine egne NFT-projekter. Det var i hvert fald de her ting, som jeg bruger, og de her ting, som jeg ved, der er mange store amerikanske YouTubere inden for NFT-spacet, der også bruger. Hvis du kunne lide, hvad du så her i dagens video, så husk at give den et like. Det hjælper altså bare videoen med at komme bredere ud, og ja, jeg synes, vi skal sprede det her NFT-budskab til så mange som overhovedet muligt. Så vil du meget gerne hjælpe mig med ved at like videoen. Hvis du generelt set godt kan lide aktier, NFT og så videre, så skal du 100% subscribe til kanalen, fordi så kan du aldrig klippe af de nyeste uploads fra mig. Tak fordi du gad at se med her i dag, og så har jeg ikke så meget at sige, at vi bare ses til min næste video.